Så sidder jeg herude og kigger lidt på nogle gamle lamper, som jeg har. En helt klassisk lille ting. Faktisk en rigtig, rigtig fin lampe. Den har hængt i mange år, og den er sådan begyndt at blive sådan lidt kedelig i toppen her. Og jeg har sådan slebet dem lidt, givet dem noget, vasket dem og sådan noget, fordi jeg tænker, den skal have lidt liv. Vi er ved at renovere vores hus, og synes faktisk, at det kunne være rigtig dejligt at genbruge noget af det, man har, som ikke altid bare går ud og køber det hele, så det er ingen penge, der bliver. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan finde på noget her i det lyse nordiske farver og med lidt metaller og så videre og arbejde ind med noget spraymaling. Så jeg er spændt på at vise jer, hvad det er. Det, der er vigtigt, når man går i gang med at spraye sine ting, det er, at man sørger for, at der er rigelig udluftning, helst udenfor. I dag der østpis regner det, som I kan se her. Så jeg gør det inde, men jeg åbner en masse vinduer, og så tager jeg lidt fra min mund. Og så også lidt på hænderne, fordi det der med at få alt det her spraymaling på, det går ind i huden og blodbanerne, og det er noget rigtig møg. Så sørg lige for at passe godt på dig selv, når du arbejder med de her giftige ting her. Så nu er jeg gået i gang med at spraymale et af siden her, som skal have en kobberfarve. Og det giver nemlig en rigtig dejlig varm lys. Så skal man lade være med at være sådan en stor klovn som mig, der kommer for meget på, så det begynder at løbe. Fordi det kan jeg godt tage væk nu, og så lige give min tur, fordi det ser bare meget lidt pænt ud. Så jeg må lige starte forfra med den. Så lyt og lær! Ja, så fik det første lag med den helt lyse, støvgrønne farve, som er rigtig smukt. Så nu må vi se, hvad jeg nu finder på. Det bliver sådan lidt på gefyld her, fordi jeg har en idé om, hvordan jeg gerne vil, at det skal være. Men ja, det er jo nyt hver gang man prøver, så det er bare at prøve. Altså, det er jo ikke værre end, at det går galt, og så kan man starte forfra igen. Det er det, der er så dejligt med det her. Så bare kør på.